Tak. Kære hjerte. Jeg vil bare sige tillykke, så vil jeg sige til dig, Søren. Den havde ikke set. Og en hver mor vil sige, at det var lidt hurtigt. Men det er lige meget. Jeg kan se, hvor meget I elsker hinanden. Jeg kan se, hvor meget de sejler. Så det er lige meget, at folk de siger, det var lidt hurtigt, eller det var lidt tidligt. Så det var det ikke for jer. Det var bare rigtigt. Og det Sala, tak for dig. Der er et dansk ordsprog, der siger, at når ens barn bliver gift, så hedder det, at man, en pige har man hele sit liv som forælder. En dreng har man, til han finder en liv. Men det passer ikke med dig. Du er simpelthen det skønneste menneske, og vi er så glade for at få dig i vores familie. Du jogger bare ind i folks hjerter med kæmpe træsko. Jeg har sådan et billede af dig, der var også for noget tid siden. Så fik vi besøg af Søren og Sejler, og så ringer de og siger, vi Sejler har den her sofa, og hvad skal vi gøre med den? Kom her hjem med den. Og I ved godt, Søren er noget højere end Sejler. Og han gik bag os, og den der madras på den sofa, den stod så lige i et u. Og Sejler gik forrest, og det eneste, man kunne se, det var Søren, der gik bagved, og en madras og en tut. Det eneste, man kunne se af Sejler, det var tutten, der bare hoppede og dansede. Og så kunne man bare se den der madras, der nærmest bare flød ud i luften. Og så der hun, og den var tom, og jeg stod, og jeg havde influenza og var syg, og jeg kunne ikke rigtig hjælpe, jeg stod bare. Og så da hun var færdig, i stedet for at brokke sig over, at den var tom, og det hele var, det var forfærdeligt, så stod hun bare, nå, men det var da det. Nå, ej, hvor er det også synd for dig, du er syg. Og det er bare sådan, du er. Altså, du tonser bare ind med fuld skrat. Altså, det eneste, jeg kan sige, er bare tak for dig. Og når jeg ser på din søster og på din mor, hvor har I kæmpet? Og hvor skal du huske at være taknemmelig for din mor? For det, hun har gjort for jer. For hun har kæmpet. Det har hun virkelig. Hun har virkelig kæmpet. Så lov mig altid at være taknemmelig for din mor. Så du er så sød, når du går. Det er da vigtigt. Du har fået os alle sammen.